Hej YouTube. Ja, det er min første episode Portal, og jeg har Niklas i baggrunden. Ja. Udover jeg faktisk har det. Jeg har været lidt i gang med den her bane, og så fandt jeg faktisk ud af, hvad man skulle. Hvis du laver link til min kanal på din video, så laver jeg link til din kanal på mine videoer. Det er godt godt at se. Så får jeg også en link til hans kanal. Han har også lagt lidt Portal ud. Ja, jeg er stoppet med det. Så tror jeg, ja, men du har gjort. Ja, men det var bare sådan en helt slutning. Ja, jeg laver også slutningen. Det opgav jeg, så begyndte jeg at optage Team Fortress i stedet for. What? No. Fanden var det nu, mand? Ja, det skal det være. Og så var det, at jeg skulle... Jeg skal lige ind efter den der. Blop, blop. Hvad har du lavet i dag, egentlig? Hvad? Hvad har du lavet i dag? Sådan tidligere. Jeg har lagt lidt Minecraft op. De kan også gå ind og se det. Hvad? Så kan de også gå ind og se det. Hvis de også kan. I må også lade være. Yes. Og så glider vi ud, så vi hopper, og vi lander i en boble. Jeg har slået lyden fra, fordi jeg ikke kunne finde ud af det der med, hvor høj den skulle være. Så I kan bare se skriften. Jeg kan ikke finde ud af det der med det der lyd. Og han er her under om den lille blå en. Ej, det skal du ikke lægge mærke til. Der står aperture i stedet, eller der står ikke aperture mere. Eller der står sådan inde bagved. Let me get, ja. Ja. Så ser du bare der. Er det da den første video, du lægger op det her, eller? Eller ikke første video, og selvfølgelig også jeg har lagt min intro video ud, ikke? Men altså, gaming video er det den første. Er den god, din intro? Det synes jeg, jeg har selv lavet den. Jeg har også lavet min... Det kan godt være, den er sådan lidt kedelig måske, men altså, jeg har ikke alle de der programmer der, men hvor til at lave dem. Har jeg sgu heller ikke. Og jeg synes, at jeg fik et godt resultat ud af min intro. Det synes jeg også, at det var okay. Der kom musik og alt muligt på. Ja, det gør det sgu også på min. Efter et stykke tid arbejde. Jeg har brugt nok en skimmel eller andet. Hvad fanden? Nej, så kan vi gøre sådan der. Og så boing. Og så kommer jeg næsten stadig ikke med i den. Fuck, så smart. Ja, der er ild. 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 Gild! Jo, så ja, okay. Der er gild. Så skal den der tilbage, og så skal den ligge deroppe, og så trykker man på den der, og så folder det
helt ude på de der tourister, og så kan de bare dykke totalt. Ja, jeg forstår det selv. Det er ikke meningen, at man bare selv skal forstå det. Hvad Silas? Silas, I sidder lige op der. Derfor. Punktum. Er det spændende, far? Silas, du kan også spille noget. Hvad? Du kan også komme ud herfra. Det er lige sådan. Det er fint. Ej, okay. Det er ikke spændende. Jeg skal spille den der. Hvad? Ikke noget. Hvad for en bane er det? Næste. Altså, der er ikke sådan noget nummertal. Det havde været dejligt, hvis det var det. Hvordan skal jeg komme derover? Det er fandme da et godt spørgsmål. Jeg skal derover, og der er ikke noget løbesnask, så jeg kan gå hurtigere. Det er noget hoppeding her. Der er noget hoppeding. Hvad er hoppeding? Det er sådan noget, der gør, at jeg hopper højere. Prøv at se. Der er ikke mor. Sig mor, hvor jeg. Og det går hjem morgen, Det er godt. så skal du bare tidligere op en dag. Ja. Så du må være længere for det. Det var jo Ja. du må bare gerne videre med den. Der er meget godt for de her saftevand. Jamen, tager den. Jeg tror, det var det for den her gang, YouTube. Ses. Sig lige hej. Farvel. Eller. Ja. Hej hej.